Så i forrige video, der udledte vi det her udtryk for CAT, for den her mere komplicerede kinetik, hvor substratet binder enzymet, så er den omdannet til et andet intermediat, og så til sidst er den så omdannet til produkt. Og der får vi så det her udtryk for CAT. Men hvad svarer det? Hvad svarer det egentlig til? Altså, det er jo en hel masse energiforskel. Men lad os kigge lidt på det. Så hvis vi går ud fra, at fri energioverfladen ser sådan her ud, hvordan kan du så forenkle det her udtryk? Så pause videoen og tryk play igen, når du er klar til at svare. Klar? Okay, du kan forenkle det til det her udtryk. Så hvis vi går ind og ser på overfladen her, og så ser på den her sum, vi har tre bidrag til den her sum. Og ja, hvis vi så kigger på barriererne, ikke, så har vi K-2, det er den her barriere. Vi har K3, det er den her barriere, den er meget større. Så derfor må hastighedskonstanten K3 her være meget mindre. Og så har vi så til sidst K2, det er den her. Det er det her skridt. Den har en endnu større barriere, og derfor må K2 være endnu mindre faktisk end K3, og langt, langt mindre end K-2. Så det vil sige, at vi tilnærmelsesvis kan se bort fra det her, de her to led, og så får vi så det her udtryk for K-CAT. Okay, så hvad kan vi gøre med det her udtryk? Jamen igen, vi kan bruge det samme trick, som vi har før, har brugt før. Så for eksempel for K3, den her hastighedskonstant, ikke, det er den her reaktionsfrekvens, og barrieren her. Og det er så en fri energiforskel mellem transition staten her og det her intermediat. Så det kan vi så skrive som koncentrationerne af transition staten og intermediatet. Det er den Liebig-konstant. Og så har vi K2 over K-2. Så det er energiforskellen. Det er jo en Liebig-konstant. Så det må kan skrives sådan her. Ud fra koncentration, Liebig-koncentrationerne af EB og EA. Og så kan vi se, at EB den går ud med hinanden. Så nu har vi koncentrationen af det her transition state og det her intermediat, som er enzym-substrat-komplekset. Og det må så, den her ligevægtskonstant, den må så svare til den her fri energiforskel. Så det vil sige, den her barriere. Okay. Så hvis energioverfladen ser sådan her ud, ikke? Så det her, den her værdi, den er sådan set styret af den største energiforskel, eller den største effektive barriere i reaktionsmekanismen. Så den største forskel mellem et transition state og et intermediat, som i det her tilfælde er den her energiforskel. Så et hastighedsbestemmende skridt er ikke altid altså en energiforskel mellem en transition state og det intermediat, der kommer lige før transition staten. Det kan godt være en energiforskel mellem to ligesom, enheder, som er relativt langt væk fra hinanden i reaktionsmekanismen. Men det er den her effektive energi, som reaktionen skal overkomme for at gå fra reaktant til produkt.